Ja, vi skal prøve at se lidt nærmere på selve indholdet af matematikdelen. Og jeg har taget nogle få eksempler med på, jamen, hvad ligger der under de forskellige overskrifter, vi skal arbejde med. Og den første overskrift, det er noget med at kunne differentiering og differentialregning. Så det er, at vi skal være i stand til at bestemme den afledte af en funktion. For eksempel den her f af x, der er givet ved at være 3 gange x plus sinus til x. Det hele inde i en parentes, og så parentesen opløftet i anden. Og for at vi kan differentiere et udtryk som det her, så er der nogle regler, vi skal kende til. Og kender vi de regler med kædereglen og produktreglen, og en lille tabel over, jamen, hvad bliver sinus differentieret til, hvad bliver x differentieret til osv., så kan vi faktisk differentiere alle udtryk, vi kan komme i nærheden af. Så det er sådan en form for værktøjskasse, vi skal være opmærksom på, eller vi skal være i stand til at hive det rigtige værktøj op af og anvende. Så det næste, vi skal se på, det arbejde, eller det drejer sig om lineær algebra, som er lavet til at håndtere lineære ligningssystemer, og de skal skrives op på en bestemt måde ved hjælp af matricer. Men hvis vi lige prøver at starte med at se på, jamen, hvad er et lineært ligningssystem, så er det, hvis man tager nogle ubekendte, i det her tilfælde x1 og x2, og siger, at vi lægger dem sammen med en værdi, det vi kalder en koefficient gange på den ene ubekendte, plus en anden værdi gange med den anden ubekendte, at det giver så en eller anden fasttalværdi. Hvis man har ligninger på den her form, så har I sikkert set to ligninger, to ubekendte, som vi har her, så kan man skrive det på det, vi kalder matrixform, som er strukturen hernede, hvor koefficienten til den første ubekendte x1, den står på den her plads, så totallet herfra kommer herned, og femtallet herfra, koefficient til den anden ubekendte, den skal så herned, og det bliver lige med totallet derover, det skal så flyttes herover. Og tilsvarende har vi så koefficienten for den første ubekendte på den anden ligning, der skal gå herned, altså minus 4, og 3-tallet her, der var koefficient til den anden ubekendte på den anden ligning, skal herned, og så det, der bliver lige med, det er det, der skal stå på pladsen her. Så har man skrevet ligningssystemet på en mere kompakt måde, og så skal vi se på, jamen, hvordan kan vi manipulere den her, sådan vi finder en pæn løsning til ligningssystemet. Det er det, lineær algebra drejer sig om. Og når først vi har vænnet os til at have ligningssystemer på den her måde, så dukker der også nogle nye ting, der kan være interessant at undersøge op, som for eksempel egenværdier, der kan bruges til at beskrive, hvordan ting svinger, når man har flere, for eksempel flere penduler, der påvirker hinanden. Et emne, vi også kommer til at arbejde med, det er de komplekse tal, som er tal, hvor man har egentlig øget mængden af tal, vi er vant til at håndtere. Vi er vant til, at alle vores tal, det kan ligge på sådan en fin tallinje her, fra minus uendelig op til uendelig et eller andet sted, med 1, 2 og 3. Og alle de tal, der ligger på tallinjen her, de har den egenskab, at hvis man ganger dem med sig selv, så får man noget, der er 0 eller større. Man kan ikke få noget, der er negativt. Og det synes matematikere, at det var en begrænsning. Så de har indført en ny størrelse, de kalder i, og dem, der arbejder med elektronik, vil typisk kalde den for j, som har den egenskab, at hvis man ganger i med sig selv, så giver det minus 1. Altså en egenskab, der ikke findes for de tal, vi er vant til at arbejde med. Og det virker som en meget besynderlig måde, eller en egenskab at tilføre tallene, men det viser sig at give rigtig god mening. Specielt når vi skal til at beskrive, hvordan ting vibrerer, eller sende svingende strøm igennem et elektrisk kredsløb, fordi det er vekselstrøm, vi sender igennem for eksempel, så bliver beregningerne meget lettere, når vi har de her komplekse tal til rådighed. Det giver os også i praksis mulighed for at løse ligninger på den her form, der hedder x i anden plus 3 skal være lige med 0. Hvis vi nu siger, at x den skal være kvadratrod 3 gange den her størrelse i, så kan jeg prøve at sætte det ind i udtrykket herover, fordi så x i anden plus 3, det skulle gerne være 0. X i anden,
Det var så den her størrelse, så vi sætter lige en parentes med kvadratrod 3 gange i plus 3 skal være 0. Og vi skal have det hele i enden. Så langt så godt. Så skal jeg hæve parentesen, så skal den her ende ned på alle tingene, så kvadratrod er 3 i anden. Det giver tretal. Og nu er det ikke plus. Nu skulle jeg lige have slettet det her, der skulle stå gange. Fordi der står gange mellem her. Og så står der i anden. Og så slapper jeg af med hele parentesen. Så siger jeg plus 3. Og det skal være lige med 0. Så lægger vi mærke til, at den her størrelse i anden er der. Og det var den, vi havde defineret til at være minus 1. Så vi har 3 gange minus 1 plus 3. Det skal være 0. 3 gange minus 1, det er minus 3, plus 3, det er 0. Så det ser ud til at stemme. Så det er noget af det, vi er i stand til at gøre med komplekse tal. Vi kan løse nogle ligninger, som vi ellers ikke ville have løsninger til. Så et andet emne, vi skal tage fat i, det er et emne, der hedder integration, som handler om egentlig at gøre det modsatte af at differentiere et udtryk. Så hvis man integrerer et udtryk, så skal man finde det, der svarer til arealet under en kurve, mens når man differentierer det, så skal man finde hældningen af kurven. Det viser sig faktisk at have rigtig meget med hinanden at gøre. Fordi integrerer man først en funktion, og derefter differentierer den, så ender man op med den funktion, man startede med. Så det er på en måde modsætninger af hinanden. Så integration og differentiering, det er hinandens modsatte. Og der er nogle forskellige teknikker, vi skal se på. Jeg går ud fra, at I har set på, hvordan man kan integrere ved hjælp af substitution i gymnasiet. Men vi skal også se på noget, der hedder partiel integration, og så integration af rationelle funktioner. Det vil sige, hvor man har et polynomie delt med et andet polynomie. Altså sat op som en brøk her, og man så skal integrere det hele. Så det bliver et emne lidt senere på semesteret. Når vi er i stand til at integrere ret godt, så skal vi bruge det i det emne, der hedder differentialligninger, som kan bruges til at beskrive, hvordan forskellige ting ændrer sig, enten med hensyn til position i rummet, eller som funktion af tiden. Og man kan se på mange ting. For eksempel har jeg en differentialligning her, der siger noget om, jamen, hvor meget farvestof er der inde i en eller anden beholder. Hvor vi tilfører vand med en eller rent vand med en bestemt volumeflow, den her ved prik, og har den under omrøring på af en propel, og så tapper vi tilsvarende volumen ud her. Og beholderens volumen er V, og hvor meget stof der er i beholderen, det er så den her store ende. Og differentialligningen herover beskriver, hvor meget stof er der tilbage i den her beholder. Eller hvis vi finder en løsning til det her, så kan jeg beskrive eller regne ud, hvor meget stof der er tilbage i beholderen. Og til at starte med, så kan jeg sige, at vi har en eller anden mængde stof herop, og så falder den ret hurtigt. Og så det sidste stykke, det er altså rigtig svært at slippe af med. Så uanset hvor lang tid vi bliver ved med at hælde vand igennem systemet, så vil der faktisk være mikroskopiske mængder af det oprindelige stof tilbage. Og det er noget af det, differentialligningen kan bruges til at beskrive, så vi har noget matematik til at sige, jamen, hvordan opfører det her sig helt bestemt. Godt. Det var et kort oversigt over, hvad det er for nogle emner, vi skal arbejde med i kursen. Jeg håber, det har gjort det lidt nysgerrig på, hvordan vi, eller hvad vi egentlig kan bruge det til, så vi kan komme i gang med det.